Hvor er vi henne, Martin? Okay. Og det er den 29. juli. Klokken er 12. Natalia, cuando era chiquita, estaba obsesionada con el Grand Canyon. ¿Por qué no te vas a Martin, så kan du godt blive her. Nej, jeg tror, det er meget, meget stort. Det er bare langt væk. Er det ikke den der? Nej, derovre på den anden side af kløften. Der. Kan du se det? Hvad er det? Det er sådan noget kaktus. Den er faktisk ret spids. Kom her. Må jeg prøve at se? Den er ret spids. Mm-hmm. Og sikkert, altså hvis du fjerner den der, så er der sikkert helt vildt mange dyr imellem.